12. Abdullah bin Umar bin al-Khattab berettede: Allahs sendebud sagde: 3 mænd fra forrige generation drog på en rejse og søgte ind i en bjerghule for at overnatte. En stor sten faldt ned fra bjerget og lukkede hulens indgang. De sagde: Intet vil redde os ud af dette, medmindre vi bønfalder Allah med vores retskaffende gerninger. Derpå sagde en af dem: O Allah, jeg havde forældre, der var gamle, og jeg plejede at tilbyde dem mælk før mine børn eller slaver. En dag gik jeg langt væk i jagten på græsgange, og nåede ikke tilbage, før de begge var faldet i søvn. Jeg ønskede hverken at vække dem eller at give mælken til mine børn først, selvom mine børn lå urolige ved mine fødder på grund af sult. Derfor ventede jeg med skålen i hånden på, at de skulle vågne. Da de vågnede ved daggry, drak de mælken. O Allah, hvis jeg gjorde dette alene for at søge din tilfredshed, så red os fra denne nød forårsaget af stenen. Stenen flyttede sig en smule, men ikke nok til at de kunne komme ud. Den anden sagde: O Allah, jeg havde en kusine, som jeg elskede mere end nogen anden. Ifølge en anden beretning sagde han: som en mand kan elske en kvinde. Og jeg ønskede at have samleje med hende, men hun nægtede. Da hungersnød ramte os et år, opsøgte hun mig, for at jeg skulle hjælpe hende økonomisk. Jeg gav hende 120 dinarer, guldmønter, på betingelse af, at hun gav sig til mig. Da jeg fik mulighed for at gennemføre aftalen, og da jeg var mellem hendes ben, sagde hun: Frygt Allah og bryd ikke forsejlingen ulovligt uden om ægteskab. Jeg flyttede mig straks fra hende og opgav mit syndige ønske, på trods af, at jeg elskede hende højere end alle mennesker, og jeg lod hende beholde guldmønterne, som jeg havde givet hende. O Allah, hvis jeg gjorde dette alene for at søge din tilfredshed, så red os fra denne nød. Stenen flyttede sig en smule, men stadig ikke nok til, at de kunne komme ud. Og den tredje sagde: O Allah, jeg lejede nogle arbejdere og betalte dem deres løn, undtagen en af dem, som rejste uden at få sin løn. Jeg investerede hans penge i forretning, der gav stort udbytte. Efter lang tid dukkede han op for at få sin løn, og jeg sagde til ham: Alt det du ser er dit: kameler, kvæg, geder og slaver. Han sagde: O Allahs tjener, hån mig ikke, men betal mig bare min løn. Jeg forsikrede ham om, at jeg ikke lavede sjov, men at det hele var udbytte af hans løn. Så tog han alle de ting og gik bort uden at efterlade noget af det. O Allah, hvis jeg gjorde dette alene for at søge din tilfredshed, så red os fra vores nød. Stenen flyttede sig til siden, og de kom gående frit. Bukhari og Muslim.